Vi er taget på besøg hos Rosen Hudpleje. Det er Danmarks største hudplejekæde. Og her hvor jeg er, det er på Nordre Fasanvej nummer 44. Jeg ved også, at I er for anden år i træk af Københavns City Guide blevet valgt som den bedste servicebranche. Hvorfor er det? Hvad er det, der gør jer specielt unikke? Det, der gør os unikke, det er, at vi blander en gammel asiatisk viden med, at vi går simpelthen ind og laver en hudanalyse i forskellige baner, kigger de forskellige zoner, der findes i ansigtet. Og så tænker vi også meget på, at meget af det også kommer indefra, så det er vigtigt både at gøre noget indenfra, samtidig med at man gør noget udvendigt på huden. Der er simpelthen, lavet sådan et skema simpelthen med, at de forskellige zoner hører til forskellige organer inde i huden. Og det er simpelthen dem, vi går ind og undersøger. Er det, jeg har læst i jeres brochure, der hedder Touchpoint? Ja. Hvad er det? Touchpoint, det er en massageform, vi laver, som går ind og stimulerer musklerne, som er en opstrammende massage, vi laver i vores behandlinger. Det er vel ikke kun ansigtsbehandlinger, I laver? Nej, det er primært det, vi laver mest af ansigtsbehandlinger, men ellers så har vi også mange kropsbehandlinger og voks, og vi har manikyre og pedikyre, og noget, der hedder spa, manikyre og pedikyre, som fungerer som en ansigtsbehandling bare på hænderne og fødderne, som er sådan en meget luksuriøs behandling. Og farve af vipper og bryn, ret bryn. Det er meget det, vi gør. Hvem er jeres kundegruppe? Hvem er det, der går ind og gør sig lækker? Det er en meget blandet kundegruppe, vi har. Vi har altså alt fra kongelige til skuespillere til travle mennesker. Og det er meget, altså 40% af vores kundegruppe er mænd, så vi er sådan meget blandet. Hvordan kan det være, at mænd er begyndt at komme så meget på klinikken? Jeg tror, det er meget moden, som gør det. Folk er ved at finde ud af, at det er lige så vigtigt for mænd at pleje deres hud, som det er for os kvinder. Og det er meget inde i tiden nu her. Det er jo ikke ret mange mænd, der er i den her branche. Har du fået ideen til at komme ind i sådan en branche? Jeg er uddannet ingeniør, og så arbejder jeg selv som træning og coach inden for salg. Men ideen for at investere i hudplejebranchen, det kom faktisk sådan 4 år siden. Jeg fik ideen at sige, at der må der være en mulighed til at forbedre både service og behandlingerne. Det jeg jo beklager er, når jeg lige kommer fra udlandet eller fra ferier, og når man kommer tilbage til Danmark, så er desværre ikke den service mere der, som vi engang konkurrerer så godt på. Fordi fra natur er vi danskere jo åben, ærlige, behagelige mennesker. Og så kan jeg ikke forstå, hvor er vores service blevet. Omgivelserne hernede er jo også ganske anderledes, synes jeg, end man ser mange steder, fordi det er småt, men intimt. Vi kører efter et meget lille, behageligt koncept, hvor man også enkelt, hvor man ser produkterne, har en dobbelt par behandlingsrum, hvor man enten kan komme med sin veninde, eller komme med sin partner. Og så har vi selvfølgelig også enkelt behandlingsrum. Men jeg tror, det er det, der gør det lidt den der behagelige, hvor man føler sig godt, tilfreds, sikker. Er det også en af grundene til, at det altid er jer, der bliver spurgt til råds, når man sådan ser i bladene? Vi har også undret os over, hvorfor er det Euroman, Eurowoman, eller selv Frederiksberg Lokalavisen spørger os om debatter om metroseksuelle mand, eller om hvordan hudpleje skal foregå, eller lag i huden, og hvordan man giver den noget fugt. Vi har lang tid overvejet, hvad er det, der gør det. Jeg tror, det er en kombination af den service, vi giver, den koncept, vi har, og så at vi er åbne, og vi er villige til at snakke om ting. Det tror jeg, det gør det, at vi bliver spurgt tit. Nu har I jo flere klinikker rundt omkring i København. Så det vil sige, at man kan gå til behandling frit, hvor man har lyst til inden for jeres grupper. Ja, det er sådan, hvad de fleste er det, hvor man sådan bor tæt på, eller hvad der passer en bedst. Men det er stort set den samme behandling, man får, om man så kommer på den ene eller den anden klinik. Forskellen er egentlig bare behandlerne, der er på de forskellige klinikker. Men behandlingen er den samme? Ja, det er den.